Yes. Godmorgen. Klokken er 8:15. Jeg har noget bilvideo fra i går. Den er 8:15. Jeg vil uploade mit morgenvideo. Min engelske video og en dansk. Så mine YouTube-penge på vej. Kommer lidt over 3.300, så det er super godt. Men jeg tænkte på gerne lige fortsætte med at lave lidt mere debilvideo, det man tænkte på måske lige at skulle starte med, der ligger nogle videoer på det her kort, lige starte med at få det her uploadet, mens jeg vågner lidt op og lufter ud og sådan noget. Så jeg har stadig en computer, ikke crashet. Så det er stadig åben, jeg skal stadig lægge, ser stadig det der. Åh, når min Twitter er åben, lad os lige få lukket den. Jeg har stadigvæk alle de der mange åbne her. Og min søgning her. Jeg er ved at kigge på Supersoners SUV. Nej, Supersoners biler. Det er jo uanset hvad det er, om det er MPV eller SUV eller... Der er også andre biler, stationcar, som nogle af dem er Supersoner, som Mercedes stationcar har nogle Supersoners også. Også den der Peugeot 308. Så altså, det nytter ikke noget, der er 7 sæder i bilen, hvis den kun kan laste 500 kilo, så der skal også være et realistisk antal kilo, hvis man skal rejse 7 mennesker. Så med nogle af de der biler, ja, de er altså billige. Selv den der Peugeot 308, som står til at køre 31 km literen, hvis den i blandet kørsel kan køre omkring 22 km literen på diesel. Og fem mennesker kan splice til benzin, så kan man så køre vildt langt på bare 400. Jeg prøver at regne ud flere gange jo. Det der Peugeot 308, som er åben her, men nu er jeg så lige vågen. Så jeg tror, jeg bliver nødt til at lægge mig, fordi jeg kan ikke sidde på den måde her. Så jeg skal også have noget mere cola og sådan. Så tænk på lige at lave lidt video nu, og så upload det. Og lige tømme nogle kommelseskort, og så upload. Så jeg skulle måske have skrevet, Supersoners diesel. Det er jo det, sådan, jeg kigger på. Det er ikke kun det, jeg kigger på. Jeg kigger også på de andre biler. Nej, man kan jo ikke bare vælge en brugt bil efter at køre allerlængst på literen, så du skal også kunne noget andet, og du skal også kunne læse, du skal kunne læse mange kilo også. Nej, man kan bruge den som rejsebil til fem mennesker, der skal dele benzin. Der vil gerne være over 100 kilo til hver passager, hvis der skulle sidde fem mennesker i med 20 kilo gasevær. Så skulle der gerne kunne læse op omkring 600 kilo, også hvis man vil have en cykler med. Så to mountainbike på sådan et stativ bagpå kan bare også 50 kilo. Og hvis man skal have vand med 20 liter vand, hvis man har fem mennesker i en bil og har 20 liter vand i bilen, altså ikke så meget. Man skal have vand med i bilen også, jo. Hvis man har bilen på at stå et eller andet sted og varm på sommer, så. Ellers man parkerer bilen et eller andet sted og sætter telt op, så skal man også have 50 liter vand eller så. 50 liter vand, det er altså ikke særlig meget til 5 mennesker. Det er 10 liter vand til hver, så også nogle par liter vand at drikke, man skal bruge til madlavning og sådan. Børste tænder og sådan noget. Så jeg kan ikke huske, hvad der var, jeg lavede ved at lave, ved at uploade her også. Nej, jeg skal bruge den her. Så lige putte min engelske video er klar. Lad os lige putte...
Nej, du skal også lige skrive nogle af de biler, jeg har fundet. Jeg har lige skrevet ned på papir også. Yes, så mangler min danske. Fordi jeg ikke har noget kørekort, så kan jeg jo godt få lov til at kigge på biler. Jeg har jo heller ikke noget flycertifikat. Så kan jeg jo også få lov til at kigge på svævefly. Jeg kan heller ikke flyve noget jægerfly og så. Jeg var også ved at lave videoer om kampvogne engang, tanks. Det gør jeg stadig ikke mere hele tiden. Jeg har jo ikke tid nok og sådan. Så der er mange gode biler. Jeg skal lige min sko ud. Så kom ned i min seng. Jeg har en dansk video, der skal offentlig, så skal op igen om 5 minutter, så 10 minutter. Så men jeg er ikke klar endnu, fordi jeg er altså ikke vågen og sover klokken 3 natten eller sådan noget. Jeg er ikke vågen, jeg skal lige prøve at... Sådan der. Nej, jeg har søgt på supersoners biler. Og så sorteret på pris billigste først, og så kigger jeg på kilometer. Så... Men det er jo det er biler, der koster en kvart million nu, men de falder jo pris. Om 10 år koster de jo ikke en kvart million. Det er sådan nogle, man kan få for 50.000 om 10 år, jo. Nej, det mener jeg for eksempel, den er en 7-personers. Men problemet med de nye biler, de laster. Nu laster den her så, altså 7-7 mennesker, der skal afsted på en rejse. Og jeg prøver at tænke på... Det er min Opel Astra der. Jeg ved ikke, om jeg kom til at lukke min Peugeot 308. Jeg skal nok komme til at lukke, måske. Fordi jeg sølger lægger den hernede bag i stadigvæk. Nej, så hvis der skal være 7 mennesker, der skal dele af benzinregn. Der skal også være plads til de 7 mennesker. Så det skulle gerne være... Altså, den laster kun 675 kilo, sådan en Mercedes. Det er jo fint nok til 5 mennesker med bagage, men altså 7 mennesker under 100 kilo hver, så der er altså ikke meget bagage, man kan med være. Jeg kan godt lide den her, der er meget sjov bil. Men så kan man lige så godt købe... Man kan lige så godt købe sådan en rigtig 7. Altså 5 mennesker med bagage kan sidde i den her. Så er der sådan 2 ekstra sæder, så er det meget sjov bil. Men altså, hvis jeg gerne vil have en bil, der skal sidde mange mennesker i, så er det jo så nærmest, så er det jo så en limousine, jeg kigger efter, og en minibus og sådan noget. Altså, jeg har ikke penge til sådan noget. Jeg er på førtidspension, som sagt, det vil tage mig, hvis jeg sparer 3.000 op om måneden, så vil tage mig 20 måneder og spare halvandet år. Og spare cirka 60.000 op eller sådan noget. Nej, det vil tage mig 20 måneder. Og spare 60.000 op, hvis jeg sparer 3.000 op hver måned. Hvis man lige kigger, det er nogen, jeg åbner for sovskyld. De her, det er sådan en gammel amerikansk, nok så amerikansk marked, sådan en Volvo XC90.
Den har nogle gode lædersæder, men jeg tror, de sæder, det ser bedre ud, end de er i virkeligheden. Jeg tror ikke, det er sådan nogle store, tykke, luksus amerikanere lædersæder. Og der er sådan nogle amerikanske minibus, de der Ram Van og Ram og Chevrolet Van, de bruger i USA. De har sådan nogle, nærmest sådan nogle lænestol. De har sådan nogle bilsæder som lænestol. Det er ikke sådan nogle der, men lidt derhen, ikke? Nej, men den kan så ikke laste, laster jo ikke 800 kilo, laster jo ikke engang 700 kilo. Så hvis du tager afsted 7 mennesker, jamen, så har man ikke engang 100 kilo hver. Så der er nogle af dem, det kan du altså ikke bruge som rejseperson til 7 mennesker, så det, de laster jo dog nok, det laster under 700 kilo, alle de her. Men den her Belenco, der er nogen, der laster mere, den laster nærmest under, den kan du godt, fordi den her laster. Hvis du vil have en bil til 7 personer, man kan dele, men den kører så bare ikke særlig meget på literen. Den kører altså kun 17. Så selvom man deler 7 mennesker, og den kører måske 12 km literen blandet kørsel, så er det altså ikke, så er det altså ikke billigere, end at, hvis du kører 5 mennesker i den der Peugeot 308. Jeg tror, jeg kom til, at den her faktisk er fint nok. Der er faktisk 7 rigtige sæder i. Så den her kan du godt bruge som rejsebil, men den kører så ikke, 25 km liter, den her. Den kører altså kun 17. Og så kører den måske kun 11-12, men der er 7 rigtige sæder i. Som her, der 5 sæder, så 2 rigtige sæder der. Der er 7 rigtige sæder den her, og så kan den også faktisk kan 7 mennesker med bagage. Så det er en rigtig supersoners rejsebil. Så er det sådan en Belenco, folk gider, unge mennesker gider ikke have sådan en. Så sådan en formand er billigt. Men nu den har jeg også lige kørt, den har kørt 400.000 km. Så der er mange der, Toyota Verso. Men problemet er, at de ikke kan, skulle gerne laste over, så den laster så 725 eller 745, det er fint nok til 7. Der er det til 7 mennesker med sådan en lille rygsæk på 10-15 kilo. Så der skal også være 1-7, 1-2-7 skal også være nogen, der vejer under 70. Så det kan altså ikke være 7 overvægtige mænd på 110-20 kilo. Så. Så når de kører sådan over 20 km liter, så er det altså billigt, og hvis man deler 7 mennesker benzin. Jeg regner jo med, hvis man kørt København til Milano, hvis man kørt 3.000 km, 7 mennesker og sådan noget, kan man gøre det under 400 kroner hver i benzin, kan køre 3.000 km der. Så det kører ikke så langt, kører så kun 18,9, men så det gør den altså ikke. Den kører måske kun 11-12 km i blandet kørsel. Så man alligevel. Så det bliver altså, selvom man så den der Peugeot 308, som er blevet væk, jeg tror, jeg kom til at lukke den. Så den kører så 20,4. Og laster lidt under 700. Grand Scenic. Det der kigger, så er der sådan en C-Max. C-Max er ikke en S-Max, der er både Ford Galaxy og S-Max og C-Max. De så udgør de det, de laster helt vildt godt. Jeg tror stadig, jeg har en åben her. Den her S-Max, den laster 900 kilo. Så den, man, de kører så bare ikke så langt, kører så under, langt under 20. Men den kan reelt jo, der kan jo sidde 7 mennesker i med bagage. Den kører langt under 10. Den kører måske kun 11-12. Den kører kun 11-12 i blandet. Men den her kan laste 900 kilo. Og trække 1,8 tons. Så du kan godt tage afsted 7 voksne. 7 voksne mænd på 100 kilo, og så bagage. Og så en kæmpe campingvogn.
sådan en familie campingvogn med 7 sovepladser. Kan man godt, kan godt trække vand på, men de vejer nok, nogle af dem, de vejer nærmest over 2.000 kilo. Det er derfor, at man har sådan nogle specielle, man har sådan nogle specielle biler. For eksempel nogle af de, der kan veje 2.200 kilo. Man har sådan nogle specielle biler, det er til at trække de der mega campingvogn. Ja, for eksempel, der er nogle Mercedes, de kan trække 2.100, tror jeg også, den kan.